Halløj, og velkommen til sidste video i sæson 10, og på det her map går man ud fra. Det er simpelthen sådan, at ja, der er meget stor snak om, at der nok kommer et nyt map i sæson 11, og det er dagen, I ser det her. Forhåbentlig. Der er flere dage i vent, når I ser det her, og så går vi ud fra, at der kommer et nyt map lige efter. I don't know. Men i hvert fald, i dag der skal vi lige rundt og sige farvel til lidt forskellige ting. Stort set alt. Altså, der er sådan nogle steder som junk og haunted og sådan ting, som ikke rigtig kommer alligevel. Der var jeg ikke lige over. Men ellers så var jeg sådan rundt og sige farvel til de forskellige ting, og det gik galt. Ja, tak pænt. Det gik ikke så godt. Men I får nogle clips af det alligevel. Inden I får de clips, så har jeg lige faktisk lige et spørgsmål. Og så skal jeg også lige sige kodekøen i en item shop og sådan noget. Hvad er jeres all time yndlingssted på mappet? Det behøver ikke være sådan, som det er lige nu. Det kan godt være, at det var Mega Mall for eksempel. Det er det jo ikke mere, nu er retail. Eller Neo Tilted, eller Gamle Tilted, eller ja, der er mange ting. Tomato Town, for eksempel. Det er der heller ikke mere. Det er også noget af det, som det er der nu. For eksempel Salty, det er klart min favorit. Salty Springs, I love it. Og jeg kommer til at savne det, hvis der kommer en map, som man tror, der gør. Ja. Nu skal jeg ikke snakke mere. Lad os komme til videoen. Hold da kæft, jeg har mange skins. Hvordan kan jeg vælge? Det kan jeg ved at tage alt på random. Og så se, hvor flot jeg bliver. Jeg bliver sikkert rigtig, rigtig grim. Men we try and see how it goes. Trommevivl, hvor flot bliver jeg? Altså, det er jo ikke så galt. Det matcher da lidt. Gør det ikke? Jo, det er ikke slemt. Det er ikke slemt. Okay, super. Det er jo også en måde at starte ud på. Okay, der er fuld skjold. Okay, shit. Det er en fin måde at starte ud på, kan man sige. Men lige blive one-deaklet. Yes. Det her, det passer mindre godt sammen, føler jeg. Eller hvad? Nej, det er nok ikke så galt. Okay. Super. Thank you, ouch. Det vil jeg gerne have en der. Og dem der. Joink. Og den der også. Ej. Altså. Du må spille den smartere. Ja. 100%. Men det er sjovt bare at kaste en masse af de der i hovedet på en. Ej, det er faktisk ret sjovt. Det er Batman Ranks eller dem her. Nå. Men farvel Lucky. Har vi lige den der emote der, hvad den hedder? Det glemmer jeg altid, det er sådan svært, for jeg bruger den så tit. Der! Farvel, Lucky! Jeg glemmer at sige farvel, plissen. Jeg døde bare. Åh, helvede. Nå, farvel, Kevin. Det var lige lidt kort vink. Fatal Fields! Det kan jeg altså også godt lide, faktisk. Farvel til dig! Er det? Nej, det er en person, der bare noget fra den der by der. Hvad? Er det. I hear people boxing. Selvom jeg gerne vil over at sige farvel til salt. Wait, what? Det var jeg ikke havde. Det var 1 HP med. Ud. Det gør vi ikke. Det var ikke gammel med. Ja. Kan du huske, hvor trappen den er der? Super. Farvel Salty. Det er nok det, jeg kommer til savn allermest. Jeg står lige og vinker. Har du ingen manere, mand? Hvad er han der? Han har ingen manere, ham der. Nå. Men det, jeg håber lidt, der skal komme til at ske, det er, at der kommer en ny map. Men man kan lov til at vote på et tidspunkt på et eller andet, som skal tilbage igen, måske. Og det kunne så være sårligt. Åh, jeg kan ikke se noget på træet. Ah, det er jeg ikke. Det var jeg ikke havde det der. Skulle du ikke se noget, for det er stort om træ der, mand. Nå, men lad os lige gå over mod Shifty også. Fordi det er stadig rigtig godt kan lide. Der er mange, der hader Shifty. Og det forstår jeg ikke hvorfor. I like it a lot. Kan jeg lige komme over der? Ja, du må lige have... Nej, lad mig kigge på mig der. Fuck. Vil han have noget mod, hvis jeg lige løber forbi? Bare lige for at sige farvel. Nej, det kan jeg ikke noget mod. Åh, oh, fuck. Det er ikke hed.
Yeet. Mate, respekt. Og så sidder vi os lige her, og så siger vi lige der farvel. Så sidder der fucking en inde i det hus der med 3 HP. Og oh my god. Nå, okay. Folk har ikke respekt for, men gerne lige vil sige farvel. Super. Men se ham der, han forstår den. Nu er jeg rigtig at vinke til ham. Han er nice. Har Pleasant egentlig været der hele tiden? Nu er jeg lidt i tvivl, for jeg spillede ikke i sæson 2 eller 1 for den sags skyld. Men det, jeg tror Pleasant har været der lige siden starten. Har det ikke? Det kan være, at nogen af jer, der ved det. Ja, jeg spillede ikke dengang, så jeg ved det faktisk ikke helt. Jeg synes bare, jeg har hørt, at Pleasant skulle have været der lige siden start. Men det kan godt være, at jeg er galt på den der. I don't know. Just in case, så gør vi lige sådan der. Så har vi sagt farvel, hvis jeg nu skulle dø. Men det kunne godt ske. Der er ingen SMG. Ja. Jeg tænker, jeg går på min SMG, som jeg ikke har. Super. Fuck. Åh, oh, fuck. Det er ikke. Det var faktisk... Ja. Jeg vil tænke, jeg trykker på... Hvor meget liv havde han? 39. Okay. Ej, det var dårligt. Jeg vil med at trykke på min 3, altså... Kamp 3, for jeg vil tænke, jeg har en SMG. Nå nej, jeg har ikke en SMG. Så skyder jeg på, at man gemmer min pump. Jeg går på min SMG, som jeg stadig ikke har. Og så... Ja, det er super. Jeg nåede at sige farvel til Pleasant. Det er fint. Åh, jeg er dårlig. Nå, sådan er det. Det her, det ser til gengæld horribelt ud. Alrighty. Hvorfor er der ingen videre vink til mig? Tak! Som jeg nåede kun til et halvt vink. Jeg vil også gerne sige farvel. Breezy. Nå, i lidt længe jeg får nu. Men det har været længe. Gotham, det har jeg ikke lyst til at sige farvel til, for jeg bruger mig ikke om det. Greasy, jeg elsker gamle Greasy. Det her taco time tingling ting. Det er ikke lige mig. Er på bort. Wait, what? Det var måske lidt ondt. Jeg forstår ikke helt, hvad hans hensigt var. Okay. Joink. Vi lige starte med også den her. Farvel til Greasy. Har du ingen respekt? Jeg får til... Oh fuck, jeg var der. Hvorfor er det, at de altid skal gå igennem mine bygninger? Det er pishamrende farligt. Dang it. Okay. Der behøver jeg ikke noget scope, det er lige meget. No type of time for you. Okay. Det siger vi ikke til nogen. Nej. Det blev meget mere akavet, end det skulle have været. Ja, folk er fejlet lige ved siden af. Men jeg skal så lige have en strepsil. Jeg har ikke en strepsil, men en halls, fordi jeg har pissehund i halsen. Det er ikke. Det er så irriterende. Så det gør vi lige. Så må vi fejle lidt imens. Det er helt fint. Det var akavet også. Det her spil, det er så åndssvagt. Viking. Farvel. Ikke er det sådan et sted. En specielt fedt sted. Jeg har da været her et par gange. Det har jeg da. Snobby. Farvel med dig også. Jeg tør sgu ikke at stå og vinke for længe. Fordi jeg vinkede 2 sekunder der i shift. Og så blev jeg bare sniped. Jeg ved sgu aldrig, hvad der kan ske. Ikke mig. No, you don't.
28 bouncers, super. Okay. Nej, han har masser af liv. Jeg har lyst til at gøre noget, jeg kunne ikke vinde i zonen. Meget liv, han er fuld HP. Ja, så han har vundet en heal-off, uden så hvad. Ja. Det kan godt, at jeg kunne spille den klogere, men det er sådan noget, jeg er rigtig dårlig til. I de her situationer. Jeg ved ikke helt, hvordan jeg skal spille dem. Jeg tænkte bare der, jeg har ikke noget bål. Så jeg har vundet en heal-off. Jeg er nødt til at prøve et eller andet. Okay. Oh my god. Så lad pickaxe ham, så one shot. Ja, jeg hader det spil. Nu gør vi det, at inden jeg dør, fordi jeg er så dårlig, så... Nej, hov, ups. Sådan der, så... Så siger vi lige farvel til en voice med det samme. Ej, det var toxic. Jeg kommer til at ligne bimse, det må jeg undskylde. Det er akavet det her. Det er faktisk rigtig akavet. Hvordan? Jeg har ikke engang ramt. Okay, super. Det er yes, super. Ja, jeg ved ikke, hvad der skete helt præcis. Jeg var nødt til at... Ja. Jeg ramte ikke rigtig ham, og så ramte hans top rigtig meget. Så det er jo egentlig også heldigt nok, kan man sige. Jeg tror også en lama venter på mig. Er det måske den sidste lama på det der map? Det kunne godt tænkes. Super, det ramte jeg ikke. Kunne du da lade være? Så er det for third party, ikke boys? Det kom til savn, det er det her dumme skelet her. Fordi, altså... Det her er ikke hedder fight, her føler jeg. Altså bare random. Jeg ved godt, det er en del af det event der, så det var sådan, at de lige efterlod et eller andet fra det. Men... Der er også folk her. Jamen, det man sagde med, at der var ægget og fight her. Hvor fanden er han henne? Der er mere end en her, er det ikke? Jeg kan høre to. Hvor er jeg? Hvor er han henne? Hvor er han henne? Han over mig! Jeg kan ikke se ham nu. Der er han! Oh fuck! Der er ikke en SMG. Super! Kan jeg lige bygge noget her også? Ja. Okay, det var mærkeligt. Super. Der er der noget lune i det her spil. Det er stadig ikke godt. Det må de gerne fikse til næste sæson. Bedre lyde, tak. First party. Ej, det er ham den samme. Okay, fuck. Okay, hvem kan komme højst? Ja, jeg lige tager den snedige taktik her. Jo. Og bye bye. Lige sige farvel til dem også. Nej, nu er jeg i gang. Og se herind. Nå, hvordan er det her? Okay, super, der kan jeg bygge. Ah, fuck. Nej, jeg kan ikke bygge her. Jeg behøver at prøve at bygge, som ikke... Det må de også godt fikse til det sæson. Kan vi ikke bare please bygge alle fucking steder, så er med ikke fucking kill? Oh my god. Det var stålige mig. Jeg vil med at prøve at bygge, som jeg godt er eneste. Det kunne jeg ikke. Men ja, altså... Ej, det føler jeg ikke, det er min skyld, det der. Kan vi ikke bare bygge alle steder, please? Åh, det er frustrerende. Nå, jeg har zonen med os, kan jeg se. Jamen, lonely. Hvor er den? Der. Farvel til dig også. Det kommer faktisk til savnen. Jeg lander ikke så tit, men... Ja, det er bare sådan et sted mig nu, for vi altid rebooter herover. Jeg ved ikke hvorfor.
Det er Respawn City. Og der er Lazy. Både og, fordi altså, det er udmærket. Jeg kunne meget bedre lide det før. Dengang det var, hvad hedder det, Links. Lazy Links. Så altså, ja, for den skyld måske. Det er jeg ikke, det der. Fuck, jeg er dårlig. Fuck, jeg er dårlig. Oh my god. Hvad havde den SMG, jeg ved ikke, hvor fik jeg over på den. Okay, så får jeg det mest tryhard skin på sidste game. Det er skide godt. Du. Ja. De er så lidt broken, føler jeg nogle gange, de her. Specielt offspawn, der føler jeg virkelig, de kan gå ondt. Med Dusty har jeg slet ikke sagt farvel til. Det er sådan en klassiker. Ja, jeg håber lige, vi kommer til Dusty i det her game. Og finder noget skjold også. Og jeg ved godt, det ikke har noget navn mere. Men også farvel til Tomato Town. Eller Tomato Temple. Helst Tomato Town. Ej, det kan jeg lige huske, dengang jeg spillede meget for, når jeg lige i starten. Det var sådan, det var bare et sted for noobs, så der var jeg meget. Det var ret hyggeligt. Og det kunne også godt meget godt lige i starten, kan jeg huske. Divot, det var jeg aldrig stor fan af. Det var nok ikke ret mange, der var faktisk. Det var der alt for længe. Klassiske Dusty, altså der er jo ikke meget loot her. Og der er heller ikke mats. Der er lidt nu, i forhold til hvad der var før. Men, ja. Det er bare en klassiker. Så farvel til dig også. Det tror du alt det på listen. Skal jeg bare lige have spillet det her game færdigt. Og min trap vendt, hvordan fanden den vendt. Og hvordan er det, jeg drejer den? Rotate, super. Sådan, ja okay, super. Jeg har sat mig en eller anden knap, der så det ikke lige for. Så er stille og roligt med den der. Den er pisse irriterende. Au. Åh, fuck. Det var jeg ikke havde det der igen. Det er set før. Så yes. Det var jeg har sagt farvel til salt, men ja, vi får lige en ekstra farvel der, fordi jeg tror sgu det er mit yndlingssted sådan generelt. Det kommer til at savne. Jeg håber at det så, det har jeg ikke, om jeg har nævnt, men altså jeg, det med at der kommer en ny map, og der så kommer et sted, man ligesom kan vote om, at hey, et gammelt sted, kan det komme tilbage, så bare er det selvfølgelig et sted på mappet, det er lige meget om det så er herude. Ja, det er det nok ikke, men fordi så er det så lidt salt, det vil nok være det, jeg ville vote på der. Au. Jeg var lige ved at løbe i min egen granat. Det siger vi ikke til nogen. Er der ikke en her sted? Oh fuck! Fuck what? Det var mærkeligt. Fuck what blev det? Han rammer i kampen af det der. Wait, what? Og han er her nu. Hvordan fanden? Jeg har med RPG'en før. Du er så low, mate. Wait, what? Don't do that. Thank you very much. Det er ham der nede. Åh, oh, shit. Okay, super. Fucking ill, man. Kæft, han var hurtigt. Jeg var heller ikke dårlig ham der, men altså. Jeg skal bare sætte, jeg tror ikke, han ville lande der, dengang jeg så, jeg gjorde det der. Nå. Sådan er det her nye matchmaking jo. Når man, ja, jeg ved faktisk ikke, om jeg har mødt nogle gode, sådan gode spillere, fordi jeg fucker da meget op. Men jeg kommer da sådan okay langt i nogle af gamesene. Det er jo alt derfor. I don't know. Men i hvert fald,
Det bliver det på den her video. Og det bliver simpelthen den sidste i sæson 10, går det ud fra. Og det er på det her map, som man går ud fra. Det er jo ikke, man ved det ikke helt, men der er mange leaks, der siger, at der så kommer en ny map. Og jeg går ud fra, at det kommer, når I ser det her, så kommer det om aftenen kl. 8. Der er flere dage i vent, og så er der snak om, at det nye map kommer lige efter. I don't know. Hvis ikke, så kommer der en video mere med det her map. I don't know. Det ser vi til i morgen. Eller for jeg er det så i dag. Ja, jeg forvirrer mig selv rigtig meget lige nu. Det er sent, jeg er træt. Ja. Hvis I kunne lide den her video, trods at jeg lige botter lidt rundt, som jeg altid gør. Det er lidt, jeg synes, jeg har en charme, at jeg er sådan, ja, stabil bot. Ja. Ja, jeg kan godt lide det. Ja, hvis I kunne lide den her video, så må jeg gerne smide en like. Det er også et kæmpe stort pris på. Og så må jeg også gerne subscribe på kanalen, hvis I vil se mere i fremtiden. Og indtil da, næste gang, så siger vi bare, hvordan er den? Hej!